Frank siger, at far bor sammen med en buschauffør, som hedder Kai. Nå, siger han det. Jeg ved ikke, hvor Frank har alle sine mærkelige idéer fra. Men er det rigtigt? Mor, er det rigtigt? Ja. Hvorfor kan far lide mænd? Sådan er det bare. Der er nogle mænd, der foretrækker mænd frem for kvinder. Kan du så bedst lide kvinder? Nej, jeg kan også bedst lide mænd. Der er bare nogle af dem, som er skruet sådan lidt underligt sammen oven i hovedet. Jeg er så sådan lidt uheldig at rende ind i de værste af dem. Hvis du godt kan lide mænd, hvorfor bor vi så alene? Jamen, det har jeg jo sagt, Amalie. Det er jo fordi, at det er nemmere, og så er der ikke så mange problemer, og ikke så mange sårede følelser. Sig mig, har jeg ikke set dig før? Mig? Nej, ham dværgen, der står lige ved siden af dig. Nå ja. Søren? Hanna. Kan du ikke huske mig? Nå, okay, jo. Jo, jeg kunne ikke lige genkende dig. Nej, jeg kunne godt se det på dig. Er du herfra, Ejden? Ja. Ja, jeg er lige ved at flytte lige om, hvis jeg er faktisk sådan lige over i ejendommen sådan modsat. Ja, okay, så dig jeg så i går med flyttevognen? Ja. Stor. Rød. Pizza alla Scrabbed Billy Slimline. Yes, det er mig. Special price for you, Mirabella. 47,25. Men Margrethe, nu pengene falder ud i vaskemaskinen. Din søster må tage til flybilletter hjem, hvis du vil det. Jeg betaler. Jeg kan altid betale mig tilbage senere. Det passer. Tak skal du have. Ja, det er aldrig sket for mig før. Nej. Jeg skal nok give dig pengene tilbage, Det er klart. når jeg har fundet dem. Yep. Det lover jeg dig. Fed sko. Stop det. Hun gør det hver eneste gang. Du har aldrig set dine penge igen. Huba, jeg er sikker. Ja. Kom ind, hvor. Hanne, er du ikke oppe i Gribskov? Hvor er du skarp, Frank. Skulle blive privatdetektiv med det talent der. Hanne, det her, det er Mona. Mona, det er Hanne. Hej. Dag. Hun ville bare lige se, hvordan et detektivbureau det ser ud, ikke? Det, sådan her er det. Ja. Det er ikke lige fra Philip Marlowe, det her, Frank. Nå, synes du ikke det? Nå, men du må hellere komme igen en anden dag. Vi har lidt travlt. Det er godt. Hvorfor har du fortalt Amalie, at hendes far bor sammen med en mand? Hun spurgte. Derfor behøver du sgu ikke vade i det. Jeg sagde jo bare... Bare lad være, okay? Amalie er en lille pige, ikke? Hun har ikke nogen far. Hun aner ikke, hvordan hun skal takle den her situation.